velkommen til Viborgs Grunder. I det, vi har AG med i dag. Velkommen til AG. Tak skal du have, Razak. AG, du skal snart afsted sammen med Landsholden her til december. Ser du frem til det? Ja, det ser jeg rigtig meget frem til. Det er, det er ligesom årets højdepunkt. Det er slutrunden der i december. Men hvis jeg vil spørge, du er håndbold. Du spiller håndbold, og du også træner i efterskole, halv i efterskole. Hvordan kombinerer du de to sammen? Jamen, efterskolen er jo meget, meget fleksibel. Fordi da jeg blev ansat, der sagde jeg jo, at håndbold ville have første prioritet for mig. Fordi det er nok begrænset, hvor professionelt jeg kan spille, når jeg bliver 50. Der kan jeg så være efterskolelærer på fuld tid. Så jeg er på efterskolen mandag, onsdag og fredag. Og der er selvfølgelig nogle gange, hvor jeg skal træne, eller vi er afsted med landsholdet, hvor at, så er der nogle andre, der tager mine timer, eller jeg laver nogle opgaver, eleverne kan lave, mens jeg er væk. Så på den måde, så jeg har lidt travlt, når jeg er hjemme, men det er egentlig okay. Jeg synes, det er et rigtig fedt arbejde, jeg har. Så jeg gør, hvad jeg kan for at få det hele til at gå op i en højere enhed. Ja, så det er ligesom, når du er med landsholdet, det er der, du får lidt og vil lidt? Ja, det er faktisk. Okay. Altså, fordi jeg sørger altid for, at jeg ikke har lektier med. Altså, jeg har gjort alt, hvad jeg kan hjemmefra. Så kan jeg ligesom bare koncentrere mig om at være afsted, når vi tager afsted. Og det synes jeg fungerer rigtig godt. Hvem er de nye elever, som har kommet dernede i år? Hvordan er det? Jamen, det er nogle søde børn og nogle meget glade børn. Og de kan rigtig godt lide at spille håndbold. Og det er jo en fordel, kan man sige, når de er på håndboldlinje. De er altid klar på at lave det, man sætter dem til. Selvom det måske nogle gange er lidt svært for dem, så synes jeg, de kryger på, og de gør, hvad de kan. Det synes jeg er rigtig fedt. Så i alt så de godt efterskole han lige har her? Ja, det synes jeg. Og jeg synes, det er meget fedt, at der er nogen, der er meget ambitiøse og går ned i hallen og træner selv. Og der er også nogen, der gerne bare vil spille for sjov, men jeg synes, det er en god kombination. Og jeg synes, de kommer super godt ud af det med hinanden. Okay. Så jeg synes, det fungerer rigtig godt. Sidste, før du går. Er I klar til at modtage pingpongskunder i landsholdslejen? Jeg skal gøre alt, hvad jeg kan, og jeg er ret sikker på, at det vi er klar til. Vi er for det meste klar på udfordringer, så vi vil være helt vildt glade for Pingpongs Corner at komme til landsholdslejren. Så kan I danse lidt, når I vinder? Helt seriøst. Det vil være så fedt at lære nogle af dine dance moves. Det kunne vi godt tænke os. Tak for interviewet denne gang, og held og lykke med turneringen. Tak skal du have.